Just living, hverken mere eller mindre. Hvad ligger der bag ved det? Der ligger, at det behøver ikke at være så kompliceret det hele. Man må godt kunne indrette sig smart på en let måde, en let tilgængelig måde. Verden er kompliceret nok i forvejen. Det behøver ikke også at gælde indretningen. Man behøver ikke nødvendigvis at skal have et nyt badeværelse, for at det ser lækkert ud. Man kan egentlig godt nøjes med at skifte eksempelvis håndklæder, boligforhæng og badforhæng. Vores badeforhæng ligner jo langt hen ad vejen så mange andre, men de har en lille feature, som gør, at det er lidt lettere at håndtere. Så er der ikke rigtig nogen undskyldning for ikke længere at få det puttet i vaskemaskinen, og det samme, når det skal hænges op igen. Så hænger det, og det kan vaskes i vaskemaskinen på 30 grader. Så kan man ligesom bruge tiden på familien, i stedet for at stå og kæmpe med at hænge hægter op og gøre andre ting på badeværelset. Og håndklæderne, det er unikke ved dem? Jamen, altså, de er jo lidt specielle i og med, at de er stribet på en lidt anderledes måde, end det vi er vant til. Det er jo en 100% bomuldsvare, men den er gennemvævet på begge sider. Og frem for alt, farverne løber ikke ud, selvom det er en stribet kvalitet, kan man sige. De tåler 60 graders vask og kan tørretumbles. Findes i 14 forskellige kombinationer, hvor de altid passer sammen i sæt, hvor der er en hvid med striber, og så er der en farvet med de tilsvarende striber. Så selvom de ligger med farvet bund og med hvid, så striberne altid ens i sæt. Og hvad med striberne? Trækker de sig sammen? Nej, det gør de faktisk ikke. Der har jeg vaskeprøve her, som har været vasket på 60 grader, og ellers knastør i tørretumbleren. Og det får en lille snert af bølger, men de trækker sig ikke, og de løber heller ikke ud. Det er muligt de første par gange, man lige skal tage og eventuelt vaske den på 40 grader den allerførste gang. Det er mere hensyn til farveægtheden, men altså 60 graders vask, og de løber ikke ud. Og så er de super bløde og lækre ude. Og hvis man nu absolut ikke kan holde ud at se på striber? Jamen så har vi jo også muligheden for de ensfarvede herhenne. Også en super lækker kvalitet, lidt kraftigere end de andre, med en bred vævet bord. Også her. Og dem har vi også i muligheden for 3 forskellige størrelser og i 12 forskellige farver. Så der skulle være chance for at finde noget, der passer der også. Sengetøj, hvordan skiller det så ud? Jamen, sengetøjet er igen meget med fokus på farverne. De varme farver, de glade farver. Den vi har her er igen en spansk metervare, hvor metervaren er Økotex-certificeret. Det vil sige, at du er fri for alle skadelige stoffer, og det er testet også på den spanske del af Teknologisk Institut. Jeg har valgt at lave dem dobbelte, så man selv lidt kan bestemme, hvad farve man gerne vil have ud af. Og synes egentlig, at vi har ramt noget, der var lidt sjovt. Det samme gælder for puderne, som også er stribet på begge sider, eller mønstret på begge sider. Foreløbig har vi dem i 3 farver. Der er en koboldblå, der er den pink, som vi har her. Så der er en lidt mere neutral, en grøn-brunlig, som er utrolig elegant. Det er lidt et temperamentsspørgsmål, hvor meget farveglæde man gerne vil have i sit soveværelse. Men du kan godt lide, at vi sætter farver på igen? Jeg kan godt lide det. Det glæder mig at komme ind i noget, der er farvet. Mange kan sige, at soveværelset skal være roligt. Andre siger, at jeg lukker øjnene, når jeg er der. Men jeg synes, jeg kan godt lide at omgive mig med lækre tekstiler og have mulighed for at ændre udtryk. Ret simpelt, men med store reaktioner ind til følge på en let måde.